Koordinatsystemet. Hej alle sammen. Her er koordinatsystemet. Her er der positive tal, her er negative tal, og så er dem henad, de bliver kaldt x-rækken. Dem hele vejen opad, de bliver kaldt y-rækken. Jeg vil gerne tegne noget ind, så Markus han vil gerne sige nogle tal. Så vil min ven Markus han vil sige nogle punkter, jeg sætter ind. Ja. Først på x-rækken, der tager du nummer 3. Så går vi 1, 2, 3 hen, Nemlig. Og så skal du på y-rækken tage minus 1. så går vi herned, og det er minus 1 og 3 hen, så afsætter vi et punkt lige her. Nemlig. Og det næste, der tager vi på x-rækken 4. Så går vi 4 hen, 1, 2, 3, 4. Nemlig. Og så det næste punkt, der tager vi på x-rækken nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Godt væk. Og så på y-rækken, der tager vi minus 5. Det er jo hernede. 1, 2, 3, 4, minus 5. Sådan, Mikkel. Så sætter vi et punkt her. Godt, Mikkel. Og det aller sidste punkt, der tager vi på x-rækken minus 5. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Og så på y-rækken tager vi nummer 1. Nummer 1 opad, det må være lige her. Nemlig Mikkel. Og så skal vi så prøve at forbinde punkterne. Så vil jeg starte med hele vejen her. 3, minus 1. Hernede til 5, minus 5. Og så hele vejen her. Og så herover. Ej, se, man får jo en flot figur. Prøv at se, hvor godt Mikkel har arbejdet. Din viden til 12-tallet.